man kan lave dem alle mulige slags grønt. Men i dag der har jeg valgt peberfrugter, forårsløg, grønne bønner og nogle gulerødder. Så jeg starter faktisk med at tage mine tre fede hvidløg. Og så skærer jeg lige enderne af dem. Så starter jeg lige med at hakke dem fint. Man kan også presse dem, og så kan man hakke dem derfra. Så tager jeg min ingefær, og den skal så bare skrælles og hakkes fint. Så jeg tager en ske, og så kan man bare gnubbe den med skeen. Og så falder skrællen lige så lidt af. Så skal det bare hakkes fint også. Så tager jeg lige en skål til det. Og så lægger jeg ingefæren op og hvidløg. Så skal jeg til at skære min forårsløg, og så skærer man lige enden af her. Lige der. Og så skærer man den her bunden af. Og så skærer du den midt over igen. Og så deler den sig faktisk selv i strimlerne. Og så skal jeg over til at næppe bønnerne. Så jeg tager mine grønne bønner, og de skal næppes. Det betyder, at jeg lige nipper enderne af. Det er den her ende. Og så brækker man den bare. Og så er den færdig. Så har jeg nippet alle sammen. Så skal de bare skæres over den her vej. Eller halveres, hvis man vil sige sådan. Så ligger dem lige i en skål sammen med de andre ting, jeg har strimlet eller skåret. Så skal jeg over til peberfrugterne, så jeg starter med at skære toppen af peberfrugterne her. Og så skal de bare skæres i strimler også. Cirka 1-2 cm strimler. Så skal jeg skrælle gulerødderne. Og så skal de også skæres på strimler. Sådan der. Så har jeg skåret alle mine grøntsager, så nu er det egentlig der, hvor vi skal til at koge vores nudler. Men jeg kender et lille trick, så man ikke behøver at koge dem. Man skal tage sine nudler, og så skal man lægge dem i koldt vand en time, før man skal bruge dem. Og så bliver det lige så bløde, som når man har kogt dem. Så skal jeg bare til at stege, så jeg sætter lige blusset på. Så. Og så skal der lidt olie i. Så begynder den at blive varm. Så lægger jeg min hvidløg og min ingefær i. Vi skal ikke have så lang tid, fordi det er rimelig varmt. Nu putter jeg min grøntsag i. Så, og så skal de bare lige blandes rundt i 2-3 minutter. Så har de fået 2-3 minutter vokning. Så skal der bare skallen af lidt citron i, og så lidt saft også. Så jeg river det bare over her. Det giver sådan en dejlig duft. Så tager jeg lige kerner nu. Skal lige blandes rundt lidt. Så skal jeg have nudlerne i. Så jeg tager bare lige alle mine nudler og lægger dem herover. Så skal der bare lidt soja i og lidt peber. Og så tager jeg noget soja.
Og det skal bare lige vendes rundt, blandes rundt i 30 sekunder. Sådan cirka. Så skal det bare anrettes. Så jeg slukker lige for bluset. Og så tager jeg min skål. Min tang. Og de skal bare op i skålen. Så. Og velbekomme derhjemme. Og så er det bare med at komme i sving med at lave det derhjemme.